Så hørte jeg 5:11, hørte jeg en 4-5 skud, og så åbnede jeg vinduet, for jeg kan kigge over på Christiania. Og der hørte jeg en masse råben og en skrigen, og det virkede jo som om, at det var voldsomt. Og derfor så kom jeg herned på gaden for at kigge, og nu kan jeg ikke komme hjem. Hvorfor kan du ikke komme hjem? Fordi politiet har også været ned til voldboligerne, hvor jeg bor, så de jager mig væk.